Jeg må hellere smide hjem igen. Der er barnepige. Nu stopper hun af. Kun med benene. Du er barnepige. Jeg har barnepige. Nå! Du havde insisteret at tage på McDonald's med os. Hold da fast. Det skal man også bare nyde. Det kan være aktivt nu. Fordi når hesten er så lille, så kan den jo faktisk ikke nå at løbe en volde på den anden led. Ja. Man skal sige meget med dygtige, rigtige. I kan tage den her opsparing på den her, hvor det slår også noget med billede sådan noget. Ja. Det kan hun styre. Ja. Så kan man pille ham alle steder. Ind i øjnene, ind i ører, han siger ikke. Altid det. Men det der kan jeg ikke lide, når han er i øjnene. Der er sådan nogle rum, så piller hun det ud.